Hej, jeg hedder Asger Juhl, og velkommen til Den Uafhængige. Sammen med de andre værter, der har jeg en ambition om at gøre Den Uafhængige til et slagkraftigt, et frit og et kritisk medie i Danmark. Vi har tænkt os at levere de bedste og de mest kritiske interviews i danske digitale medier. Og det vil altså sige, at vi vil slå radiokanalerne, og vi vil slå tv-stationerne. Jeg håber, at du vil hjælpe os med at gøre det. Støt os med et fast månedligt beløb på denuafhængige.dk. Velkommen til Den Uafhængige. Hvis du bliver filmet eller føler dig overvåget på din arbejdsplads, så må du egentlig meget gerne skrive det i kommentarerne herunder, fordi det er det, det skal handle om i dag. Der er en historie i Fagbladet Journalisten, som vi siger mange tak til her på Den Uafhængige i dag. Og den handler om Leila, som siger, hun bliver overvåget af Jysk. 47 kameraer holder øje med de ansatte. Spørgsmålet er, om et firma som Jysk overvåger de ansatte for meget. Overvåger, om de for eksempel holder pauser eller går lang tid på toilettet, som Leila siger i den her artikel. Og jeg er interesseret i det her, fordi det på en eller anden måde vil give mening for dem at gøre det. Altså, hvis der ikke var nogen regler om det her, så tror jeg faktisk, at virksomheder ville gøre det. Men det er jo selvfølgelig bare mig, det står for min regning. Rune, velkommen til. Tak skal du have. Vil du starte med at præsentere dig selv? Jamen, det er jeg i hvert fald. Mit navn er Rune Pedersen. Jeg er kommunikations- og CSR-direktør i Jysk. Og CSR, det står for Corporate Social Responsibility. Bare for at få det på plads, det bliver jeg rigtig tit spurgt om. Så er der ikke nogen, der er tvivl om det. Leila, hun har indtil for nylig arbejdet i Uldum på jeres centrallager. Mm. Hvorfor er det, at I har hængt overvågningskamera op i pakkehallen i Uldum? Når vi har overvågningskameraer rundt omkring i Uldum, så vil jeg gerne sige, at først og fremmest, så er det ikke for at overvåge medarbejderne. Og det er også vigtigt at sige, at det er sådan set heller ikke tilladt at overvåge medarbejderne. Det eneste tidspunkt, man må bruge de billeder, som bliver optaget på, det er, hvis der rent faktisk er sket en ulykke, eller man får en klage et eller andet sted fra, så man kan overvåge det. Så uanset i princippet, hvad Leila eller hver anden måtte stå og lave, og der var en, der skulle se det på et kamera, så må man sådan set slet ikke fra arbejdspladsens side skride ind. Det står simpelthen i den lokale aftale, vi har med de tillidsfolk. Så det er det første, jeg gerne vil sige. Når der er overvågning, så handler det dels om, at hvis der sker ulykker, så er det rigtig, rigtig vigtigt at have nogle billeder af det. Det handler om, at et sted som Uldum, nu kan måske svært at forestille sig, hvis man tænker sådan en gammeldags lagerhal, kan man sige, det er et af de mest moderne distributionscenter i hele Europa, tør jeg godt sige, hvis ikke i hele verden. Og der er rigtig mange maskiner, som også bliver overvåget. Og endelig så er det sådan, at vi følger produkterne hele vejen igennem, så hvis der kommer et enten fra en kunde eller fra en butik og siger, vi har ikke fået denne her palle, eller den er pakket forkert, eller sådan noget, jamen så er det, man kan gå tilbage og bruge overvågning til at sige, hvad er det rent faktisk, der er sket? Hvad gik der galt der? Fint. Indtil videre lyder det jo meget godt, Rune. Mm-hmm. Og det er jo det, jeg gerne vil sovs lidt rundt i nu her, ikke? Og jeg vil bare lige sige, at man kan stille spørgsmål i kommentarfeltet, hvis man gerne vil spørge dig om noget. Og jeg vil egentlig også gerne høre, hvis der er bare nogen, der bliver filmet på deres arbejdsplads på en måde, som de synes er over grænsen. Hvor mange kameraer har I nede i pakkehallen i Uldum, som peger ned og filmer de ansatte? Det ved jeg faktisk ikke, men jeg tror, at hvis man tager hele distributionscenter Uldum som er kæmpestort, så tror jeg i hvert fald, der er mere end 47. Men igen er det vigtigt at sige, det er jo ikke de ansatte. Alle de kameraer filmer rigtig meget af det, filmer maskineri og andre ting. Men der er mange kameraer. Hvor mange der er, det ved jeg ikke. Nej, okay. Ja, det er der, vi er enige om, ikke? Altså, de filmer jo lidt på dem, der arbejder. Altså, som siger, der er rigtig mange ting, der filmer, men ja, der er bestemt også dem, som arbejder, der er bestemt også film der, ja. Det er det, Leila synes er for galt. Du er jo du er chef, ikke? Jeg kan jo se, at du ikke sidder på et lager. Du har din mobiltelefon inde på dit kontor. Er der nogen kameraer, der filmer dig lige nu? Nej, det er der ikke. Og det vil også være enormt kedeligt, tror jeg. Udover selvfølgelig, at jeg er på mit eget kamera nu, men nej, der er ikke kamera på mit kontor. Nej. Er der nogen med høje lønninger i Jysk, som bliver filmet, men der, hvor de arbejder? Nu ved jeg ikke, hvad folk generelt får i Jysk, men generelt så vil jeg sige, at de kameraer, vi bruger, er jo hovedsageligt, kan man sige, i butikkerne og på vores lager, men der er selvfølgelig også kameraer her på hovedkontoret. Nu har vi faktisk så uheldige, at vi havde indbrud her i weekenden på vores hovedkontor, og der har vi jo så kamerabilleder af, men ikke af dem, der går ud. Så selvfølgelig bliver man også her en gang imellem overvåget, men ikke på mit kontor, nej.
Nej, men jeg tænker på det, hvor man har sin primære arbejdsstation. For eksempel, når man står på et lager og plukker, der er der et kamera, der peger lige ned på en. Det er jo det, Leila fortæller. Det er også det, du siger her. Er der nogen af jer, der sidder på kontor, som har et kamera pegende ned på jer? Det tror jeg bestemt ikke, der er nej. Okay. Så er der nogen, der tjener en god løn, der bliver filmet, mens de arbejder i Jysk? Altså, der er i den højere ende? Nu har du nævnt butikpersonale og lagerpersonale, de er jo nede i den lave ende, jo. Det kan man altid diskutere. Nu tror jeg egentlig, man kan tjene en ganske fornuftig løn, også som butikschef eller andre steder i Jysk. Så det kan man altid diskutere. Det er jo ikke sådan, at bare fordi man sidder på kontoret, så får man en højere løn end i butikkerne eller på lageret. Men det er fuldstændig rigtigt, at typisk, så kan man sige, det overvågning, der er, jamen det er butikker og på lager og ikke på kontor. Men det er ikke sådan, det hænger sammen, at hvis man sidder på kontor, så får man nødvendigvis en højere løn, hvis man arbejder på et lager eller en butik. Sådan hænger det nu ikke sammen. Hvorfor er der ikke nogen kamera, der filmer dig, når du arbejder? Du kunne jo også godt lave en fejl i dit arbejde. Så ville det meget give mening, hvis du lavede en fejl, og man kunne gå tilbage og se, hvad gik der galt der, så kan vi rette op på det bagefter. Hvorfor er der ikke noget kamera, der filmer dig, når du arbejder? Fordi jeg tror, at de fleste af de fejl, jeg måtte lave, og jeg laver bestemt også fejl, det er typisk på e-mail eller på telefonsamtaler eller andre steder, hvor man kan sige, at det er relativt nemt at opdage, hvis jeg laver en fejl i en e-mail. De fejl, jeg laver, som for eksempel kunne påvirke arbejdssikkerhed eller andet, det er nok mere begrænset. Så man kan sige, at det handler om, hvad det er for nogle funktioner, man udfører. Og jeg tror bestemt, at de fejl, jeg måtte lave, de også, sådan kan man sige, er forholdsvis godt dokumenteret. Katrine spørger her, hvad gjorde man så før kameraerne blev sat op, hvis der var sket en fejl på lageret i Uldum? Jamen så måtte man jo gå tilbage på god gammeldags vis og prøve at finde ud af, hvad det var, der rent faktisk var sket, siden at der manglede et eller andet sted, eller der var noget, der var pakket forkert, og så måtte man jo prøve at forklare, hvad det var, der var sket. Vil du give et eksempel på, hvordan den her kameraovervågning har skabt noget godt? Altså et eksempel på, at man har lavet en fejl, har filmet det, og så kunne gå tilbage på grund af den optagelse, og så bruge den til at gøre en god ting. Bare et eksempel. Ja, selvfølgelig. Nå, men det noget af det, man så ser meget konkret, det er at sige, når man står og pakker pallerne på lageret nede i Uldum, så kan man sige, at den måde, det fungerer på, det er, at man pakker en palle, den bliver kørt, kan man sige, ned i under gulvet efterhånden, så man pakker den, så man har en god højde at arbejde i, og så bliver der sat sådan noget plastic wrap om, så kommer det ud i en bil, som kører det ind i en butik. Hvis man har pakket sådan en palle forkert, så kan det være en rigtig ubehagelig oplevelse ude at åbne den ud i butikken. Det, nu tror jeg ikke, at dem i Uldum gør det, fordi de er vant til at pakke, men for eksempel, hvis du nu har lagt tre hovedpuder nederst i den ene side af sådan en palle, jamen så kan man sige, så vil der ske det, at de vil blive fladere under transporten, og når du så tager det wrap af ude i butikken i den anden ende, jamen så er den palle forholdsvis farlig at arbejde med, for eksempel. Og dermed okay. Og så butikken, når de modtager pallen, jamen så kan de sige, det her det er vi rigtig ked af, det skete, så sender de et billede tilbage og sige, det er det her, der er sket, og så må man gå ind og bruge det til at sige, hvad er det rent faktisk, der er sket. Det samme, hvis der mangler varer i den anden ende. Eller hvad der er sket, der er nogle puder, der er blevet pakket nederst på pallen. Hvad bruger I opdagelsen til? Jamen, dem bruger man til at vise og sige, det var det her, der skete. Men som jeg siger, det er jo bare et. To sekunder. Viste det her, der skete, det kan jeg jo godt regne ud, selvom der ikke var en optagelse af det. Hvis der ligger tre puder nede i bunden af en palle, så er der blevet lagt tre puder i bunden af en palle. Det behøver man jo ikke have en optagelse for. Hvad er det, I bruger optagelsen til? Jamen, den bruger man til konkret at gå ind og sige, det er det her, der er sket. Vil du sige til mig, at du ikke kunne finde ud af, altså kunne I ikke, hvordan skal jeg formulere det? Kunne I ikke have vidst, at der var blevet pakket tre puder i bunden af en palle, hvis I fandt tre puder i bunden af en palle, uden at have en videooptagelse af det? Jo, det kunne man sagtens, men det handler jo. Hvad siger du? Hvad bruger I så videooptagelsen til? Jamen, den bruger man jo til at vise, hvad er det rent faktisk, der er sket. Kan du komme det nærmere? Nej, jo ikke udover, at man kan sige det. Man bruger den jo til at gennemgå de ting, og hvad er det, der rent faktisk er sket i den pågældende situation, som man som medarbejder kan se, det er det her, der er gået galt. Nu var det, som jeg sagde, måske også et lidt tænkt eksempel. Det er ikke det, jeg umiddelbart forestiller mig, ville ske ret tit lige præcis den her situation, for det ved dem, der står og pakker selvfølgelig godt, at man ikke skal gøre, men der kunne være andre situationer, hvor det kan være rarere at få et billede og sige, hvad er det rent faktisk, der er sket. Kan du prøve at komme med et eksempel på, hvor det er en god idé at bruge en optagelse fra et overvågningskamera på lageret? Men et andet eksempel, det vil jo for eksempel være, hvis der er en vare, der er forsvundet et eller andet sted, enten ud til en kunde eller ind til en butik, så kan man bruge videoen til at sige, er, er, er,
er den pågældende vare rent faktisk pakket på pallen eller ej. Ja, aha. Okay, og så kan man sige til butikken, vi kan jo se, at I har fået den, altså den var i pakken. Ja. Ja. All right. Så er der et sjovt spørgsmål her. Og lad os prøve at tage det alvorligt. Hvem kontrollerer jer, firmaet, hvis der er mistanker om, at I har kigget i kameraerne? Er der nogen, der overvåger dem, der sidder og overvåger de ansatte? Jeg mener det her meget seriøst. Er der det her overvågningsrum, hvor man kan se overvågningskameraerne igennem, bliver der overvåget derinde? Det ved jeg faktisk ikke. Det tror jeg ikke, det gør. Men det ved jeg faktisk ikke, om det gør. Så det kan jeg faktisk ikke svare på. Men okay. Jeg er da egentlig et alvorligt spørgsmål. Men jeg kan faktisk ikke svare på det. Synes du, det er en god idé at have kameraer, der overvåger dem, der overvåger jeres ansatte? Nej, det tænker jeg ikke umiddelbart. Men det har faktisk ikke noget, jeg har gjort de store tanker i. Hvorfor er det ikke en god idé? Hvis det bliver misbrugt, det kan jo godt være, at der sidder nogen der og bryder reglerne. Med den samme logik som det med at pakke en palle forkert, så kunne det måske være meget rart at finde ud af, om de bryder reglerne, så kunne man jo få det stoppet. Leila mener jo, at man bliver overvåget. Ja, det kan vi komme til senere, hvad Leila mener, men ville det være en god idé at overvåge dem, der overvåger de ansatte på Jysk? Umiddelbart er jeg usikker på, hvad man rent faktisk kunne få ud af det, hvad man kunne se af sådan en videoovervågning, kan man sige. Det er jo sådan, at hvis man bryder de regler, der er, og for eksempel siger til en medarbejder, nu har du gjort sådan og sådan, jamen så er der jo en sag ud af det. Det er jo, man kan sige, hvis der ikke er lyd på, så det er umiddelbart svært at sidde og overvåge, hvor folk de kigger hen nødvendigvis. Det tror jeg vil være svært. Jeg skal lige prøve at forstå, du siger i starten det her med, at man jo kun bruger de her videoovervågningsfilm, hvis der er en reel mistanke om noget. Mm. Prøv at være helt konkret med, hvornår man kigger på de her bånd og de her optagelser. Men det gør man, hvis der er sket en arbejdsulykke, eller hvis man får en konkret henvendelse fra en butik, eller et andet sted i systemet om, at der er en fejl. Og ellers ikke? Ellers ikke. Overhovedet ikke? Overhovedet ikke. De kører ikke live, de her skærme, noget sted. Altså, der er jo for eksempel 47 pakkebord, som jeg kan forstå på Jysk, hvor medarbejderne står og plukker. Altså, det vil sige, at man tager fra nogle kasser og putter over en anden kasse, så det kan blive sendt ud til butikkerne. Det, der bliver filmet der, lad os sige, ved pakkebord nummer 4, det står ikke at køre på en skærm i sådan real time. Jo, det gør det, men som sagt, det er ikke sådan, at man må gå ned og sige til en person, som står ved det, man må ikke bruge den footage til noget. Jamen, er der nogen, der kigger på den skærm? Der sidder jo ikke nogen, der kigger på samtlige skærme. Det ville være voldsomt, hvis man skulle have 47 mennesker til at sidde og kigge på 47 pakkebord. Hvordan er det? Er der et rum, hvor alle de her skærme kører på samme tid i real time? Der er et rum, hvor der kører skærme. Om de alle sammen kører på en gang, det ved jeg faktisk ikke. Sidder der en mand derinde hele tiden? Jeg ved ikke, om der sidder en hele tiden, men der er nogle gange folk derinde i hvert fald. Hvordan kan du så sige, at man kun kigger på optagelserne, hvis der er sket en fejl? Eller hvis der er en reel mistanke om noget, når tingene kører i real time, og der er folk, der er inde i det rum, hvor det kører i real time. Men det kan jeg heller ikke sige, at der aldrig er nogen, der kan kigge på det. Ja. Det jeg kan sige, det er, at man kan ikke bruge de optagelser til at gå ned og sige til en medarbejder, du har talt i mobiltelefon, eller du har været for længe på toilettet, eller noget som helst andet. Det er helt imod de regler, der er, og de regler, der er aftalt også med vores tillidsfolk. Så hvis jeg spørger dig igen, bliver der kun kigget på de her filmoptagelser, når der er rapporteret en konkret fejl? Svarer du ja til det spørgsmål? Hvad svarer du nu? Jeg svarer, at optagelserne bliver kun brugt til noget i det øjeblik, der bliver rapporteret en konkret fejl. Det er det, jeg spørger om. Jeg spørger, om der bliver kigget på dem. Om der er nogen, der ser på dem på et tidspunkt. Det vil der i nogle tilfælde være, men det er ikke sådan, der sidder nogen og kigger konstant på nogle medarbejdere. Mm. Lad os lige prøve at tage nogle ting fra artiklen her med Leila. Og det er altså en artikel, som bliver bragt i Fagbladet Journalisten. Leila siger, at overvågning i Nordkorea er ingenting i forhold til Jysk. Som lagermedarbejder er man bare et nummer. Der er 47 plukstationer, hvor vi arbejder, og der er kameraer på hver. Cheferne sidder i et rum og holder øje med fejl og mangler. Med fejl og filmer alt døgnet rundt.
Det er jo rigtigt, der er sådan et rum her i hvert fald. Det har vi fundet ud af, ikke? Om der er en chef inde i det rum hele tiden, det ved vi ikke. Men noget af tiden, der er der i hvert fald, det har du bekræftet. Så står der her, vi har et forbud mod at stå stille, selvom der er pause i arbejdet. Det lyder mærkeligt, det her. Er det rigtigt? Nej, altså hvis der ikke er noget at lave, så må man selvfølgelig godt stå stille. Nå. Det er jo ikke sådan, at man skal stå og lave englehop, hvis det er sådan, at der ikke er noget at lave. Det vil også være en rimelig mærkelig, en rimelig mærkelig politik. Leila fortæller, at ledelsen også holder øje med, om de bruger mobiltelefonen, og hvor længe de er på toilet. Så det gælder om at skynde sig, siger hun. Ja, og der må jeg jo igen sige, det er jo i hvert fald... Det er jo i hvert fald ikke de regler, vi har. Så hvis der er nogen, der har stået og holdt øje med, om nogen har været på toilet eller brugt mobiltelefon, jamen så er det en overtrædelse af de regler, der er. Det er ikke noget, altså nu har jeg også snakket om det. Hvad siger du? Er der nogen chefer, der overtræder de regler, som Leila jo påstår, de gør? Ikke jeg er bekendt med. Nej. Og det har vi selvfølgelig undersøgt i dag, om der er kommet nogle henvendelser på det. Hvad har du gjort for at undersøge det? Ja, men altså dels, så kan man sige, så nu kom den her sag jo ud i Fagbladet 3F i sidste uge. Der var et møde i torsdags mellem ledelsen i Jysk og så tillidsrepræsentanterne nede i Uldum netop for at finde ud af at sige, er der noget af det her, som vi skal være opmærksom på? Der er ikke meldt nogen konkrete sager ind, og det er selvfølgelig det, jeg kan spørge om. Det er jo at sige, har vi fået nogen henvendelser i forhold til det her? Ja, og har I ringet til Leila og spurgt, hvad det er, hun tænker på? Nej, jeg tror ikke, der er nogen, der har ringet til Leila. Vi har spurgt de folk, som rent faktisk er ansat i Uldum i dag. Mm. Nå ja, hvorfor har I ikke ringet til Leila? Fordi vi koncentrerer os om de folk, som er ansat i dag, for at høre, om de har nogle oplevelser. Og det har vi ikke fået at vide, der. Kunne det ikke være interessant lige at høre Leila om, hvem det var? Hvem hun mener, det er, der overvåger de ansatte? Jo, men det kan da godt være, at man skulle ringe til Leila. Det vil jeg ikke sidde her og sige, at man skal eller ej. Vi har fokuseret på de ansatte, der er der, og sørge for at få en proces i gang og sige, hvis ansatte føler, at det er ubehageligt, at bliver overvåget, så skal vi jo sørge for at have en snak om det, netop så folk forstår, hvad er grunden til, at der er nogle kameraer rundt omkring. Mm. Okay. Og hvad er de regler, som de er lavet efter. Ja. Hun siger her, at man holder øje med, hvor længe folk er på toilet. Der er kameraer uden for kantinen også, siger hun. Lad mig prøve at spørge dig helt konkret her. Er der kameraer, der filmer, om man går ind og ud af kantinen? Om der er kameraer, der filmer specifikt, om man går ind og ud af kantinen, det kan jeg simpelthen ikke huske dernede fra, men som sagt, det er ikke sådan, vi sidder og holder øje med, hvor længe folk de er på toilet eller i kantinen. Altså man har jo rimelig fast arbejdstid, hvornår tingene de starter og slutter, kan man sige, så det giver ikke nogen mening. Jo, det kan da godt give mening, hvis man mener, at folk snyder. Men så det er ikke, jeg siger jo ikke, I gør det. Jeg spørger bare, har I mulighed for det? Altså filmer I der, hvor folk går ind og ud af kantinen? Filmer I der, hvor folk går ind og ud af toilettet? Vi filmer ikke, hvor folk går ind og ud af toilettet. Ind og ud af kantinen? Det, jeg ved faktisk ikke, om der hænger kamera der. Så det ved jeg faktisk ikke, om vi gør. Det kan jeg. Ja, så skal jeg finde ud af det. Men det ved jeg faktisk ikke. Leila skriver også her, hun er blevet præsenteret for et fotoprint med beskeden. Her plukkede du så forkert. Og så er hun blevet ringet op, skynd dig, I bagud, arbejde hurtigere. Jeg synes, det her det er et sted i artiklen fra Fagbladet Journalisten, som jeg muligvis misforstår. Det lyder jo lidt som om, at Leila, efter hun bliver filmet, bliver ringet op af ledelsen og siger, skynd dig, du er bagud. Men det er jo ikke sikkert, det er, fordi hun blev filmet. Kan du prøve at fortælle om om I registrerer på de her optagelser, om folk holder for mange pauser? Nej, det gør vi ikke. Men, hvis jeg må lige sige noget til den der, det som vi selvfølgelig registrerer, det er, jo sådan, når man står ved hver sit plukkebord, så er der jo et eller andet antal paller, som man ligesom får lavet i timen. Og det er klart, at vi registrerer selvfølgelig, om man pakker 7 eller 3 paller for eksempel. Så man kan jo godt få at vide, at nu har du kun pakket 3, alle de andre har pakket 7, men det har ikke noget med kamera at gøre. Nej, det er ikke noget med kameraet at gøre. Okay, fint. Har I nogensinde haft en sag i Jysk, hvor kameraerne er blevet misbrugt? Ikke som jeg er bekendt med, nej. Okay. Jeg skal lige se her, om jeg har flere spørgsmål her. Jeg synes på en eller anden måde, jeg har været igennem de anklager, som Leila er kommet med.
Jeg ved ikke, om du selv mener, Rune, at der er nogle ting, der ikke er blevet, jeg ikke har fået spurgt om, som på en eller anden måde, I er blevet anklaget for. Nej, jeg synes du har været det godt igennem, når man kan sige det. Altså det vigtige for os, det er jo selvfølgelig, at den overvågning, som finder sted, det er den, som er af, altså man kan sige er aftalt også med tillidsfolkene. Jeg er selvfølgelig rigtig ked af, at Leila har haft den her oplevelse. Og så øjeblik. Aftalt med tillidsfolkene. Ja, mener tillidsfolkene, at det er en god idé, at der er overvågningskameraer? Man kan sige, der er aftaler om, hvordan det er, man må bruge de overvågningskameraer. Jo. Mener tillidsfolkene, at det er en god idé, at der er overvågningskameraer? Det ved jeg faktisk ikke, men man kan sige, der er lavet aftaler om, hvordan man bruger dem, hvordan man må bruge dem til. Ja, nogle gange får man et tilbud, man ikke kan sige ja til. Men der er jo ikke nogen tvivl om, at det selvfølgelig er i interesse at kunne overvåge nogle af de her ting, også i forhold til arbejdsulykker og andet. Altså det er jo også i virksomhedens interesse. Mm. Ingen tvivl om det. Altså man vil heller ikke sætte kameraet op, hvis ikke det er fordi, man mente, de gjorde noget gavn. Det ville være åndssvagt i hvert fald. Ja, det er da klart. I får noget ud af det her. Hvad synes medarbejderne om det, at de bliver filmet på den måde? Har I lavet en undersøgelse blandt medarbejderne, hvor I spørger dem, om de synes, det er fedt? Altså vi har jo en årlig, det der hedder en Employee Satisfaction Survey, som vi gennemførte i januar i år i Uldum. Der deltog 413 ud af 415 medarbejdere. Der var det ikke noget, der blev påpeget i hvert fald. Det er jo en anonym undersøgelse, hvor man kan... Det er specifikt til, om folk er glade for at blive filmet, når de er på arbejde. Det tror jeg ikke står i. Det tror jeg ikke står i spørgeskemaundersøgelsen. Nej. Skal det stå i den næste spørgeskemaundersøgelse? Jamen man kan sige, det er jo sådan set allerede noget af det, vi tager op nu, som jeg også siger, nu har vi møder med tillidsfolkene. Den næste ISS-undersøgelse, den ligger først i 2022. Jeg tænker, det er vigtigt at sætte ind før. Og så kan det være, at man simpelthen skal lave en separat undersøgelse af det. Vil I gøre det? Har du tænkt dig, synes du, at man skal spørge medarbejderne på lageret i Uldum, om de synes, at det er en god idé, at I filmer dem der, hvor de arbejder? Vi skal i hvert fald finde ud af i samarbejde med tillidsfolkene, om tingene bliver gjort på den rigtige måde. Om vi deciderer at sende en undersøgelse ud og spørger samtlige medarbejdere, det kan jeg ikke sige. Det giver heller ikke mening at gøre, hvis man skal jo kun spørge om de ting, man kan lave om. Det kan I også godt lave om, det der. I kan jo bare pille de kameraer ned. Jeg tror, at du er bange for at lave den undersøgelse, fordi at den sandsynligvis vil vise, at folk er trætte af at blive filmet, mens de står og arbejder. Og du lader som om, at folk er glade for det ved at henvise til en generel undersøgelse om, at folk er tilfredse med deres arbejder, og ved at sige, at kameraerne er der efter en gensidig aftale med tillidsmændene, uden du i virkeligheden ved, om tillidsmændene er glade for de kameraer. Ja, men jeg tror, det er vigtigt at sige, og det var også det, jeg sagde fra starten, det er jo virksomheden, der har besluttet, at de kameraer skal være der. Sådan er det jo. Det er jo også, altså det står jeg jo gerne ved. Og så kan man sige, så handler det jo om at sørge for, at tingene bliver gjort på så god en måde som muligt for alle. Mm. Altså det skal man være ærlig omkring. Okay. Men er det okay, at vi lige tager et enkelt spørgsmål her, eller to, Rune? Et enkelt eller to. Jeg har faktisk en aftale med P4 også, så jeg er nødt til at løbe om ikke så lang tid. Men to spørgsmål kan jeg godt nok. Vi vil spørge om det samme, ikke? Og du skal også i aftenshow, eller sådan der. Det ved jeg ikke, det har der været snak om, men nu må de ikke vende tilbage, så nu må vi se, om jeg skal lege. Okay. Annette, hun spørger her, hvor lang tid i dage og uger gemmes de her optagelser? De gemmes 30 dage. Okay. Ved du hvad, Rune, du slipper af krogen nu. Men jeg kan godt nå et mere, hvis... Jamen altså, det skal ikke hedde sig. Jamen, der er bare nogen, der siger, at der også er gode ting ved kameraer. Hvorfor er der problemer med kameraer? Bum, bum, bum. Der er bare mange kommentarer her. Har man egentlig undersøgt, om det er lovligt, det I gør? Ja, selvfølgelig. Ellers ville vi jo ikke, så ville vi ikke gøre det. Det ville også være rimelig dumt. Her. Har der været personalesager i Jysk, hvor overvågning af lageret har givet anledning til personalemæssige konsekvenser? Ikke meget bekendt. Altså en, der for eksempel har pakket en palle forkert rigtig mange gange, og det har man kunnet se på overvågningen, og så... Nej, ikke meget bekendt. Altså heldigvis, så er det jo sådan, de medarbejdere, vi har, de lærer jo også, at de, altså, når man får påpeget en fejl, så lærer man jo, altså laver man jo ikke den samme fejl 100 gange bagefter.
Altså der hvor det, jeg tror bestemt, der har været nogle situationer, hvor der, hvis der har været arbejdsulykker, bruger man det jo til at kigge på det, kan man sige. Men det er jo igen for at lære af det. Det er jo ikke for, altså man har jo ikke kamera for at fyre folk. Nu er den sidste kommentar fra Louis her, som ikke kan se problemet. Det er helt forståeligt, at Jysk vil filme, hvad der sker i virksomheden. Lad mig spørge dig her til sidst, Rune. Hvad er den potentielt negative konsekvens ved, at I filmer lagermedarbejderne? Men det synes jeg, du har været. Det synes jeg jo, det interviewet har drejet sig om. Hvis medarbejderne føler, det er ubehageligt, kan man sige. Og det er der jo tydeligvis nogen, der gør. Det gør leger, der jo helt klart. Og det er der en negativ konsekvens. Potentielt negativ konsekvens, du kan se, det er, at de føler, at det er træls. Altså man kan sige, vi kan selvfølgelig tale om at sige, hvis det bliver misbrugt, så er det selvfølgelig en meget, meget negativ konsekvens, men jeg tror, det der sådan fylder mest for mig også i forhold til en debat, det er selvfølgelig at sige, det er vigtigt, at folk i Jysk, uanset om man sidder på et kontor, eller på et lager, eller er i en butik, man er glad for at gå på arbejde, og hvis man føler, det er ubehageligt, jamen så synes jeg, at det er et problem. Okay. Rune, vil du have tusind tak, fordi du var med, og tak til alle jer, der har stillet spørgsmål og har set med nu her. Hvis det her det er en debat, som dig, der ser med, mener er interessant, måske også for andre, så er du selvfølgelig meget velkommen til at dele det her opslag, så endnu flere kan se det. Jeg har forsøgt at gå så hårdt til dig, Rune, som jeg overhovedet kunne, fordi jeg synes, det her det er en interessant debat. De her kameraer bliver bare flere og flere. Altså, de yngler jo som rotter jo. De her overvågningskameraer, ikke? Og man kan bare se et land som Kina, hvor de er alle vejen. Og så kan man sige, at det her er sådan en glidebane mod kinesiske tilstand. Det er jo ikke sikkert, det er det. Det kan jo faktisk godt være, at vi kan håndtere det i et land som Danmark. Sådan at kameraerne ikke bliver misbrugt til at overvåge almindelige mennesker i deres hverdag. Men det kan også bare være, at det her det er noget, der langsomt sniger sig ind. Og lige pludselig så sidder vi på en eller anden måde saksen. Tak fordi du var med. Ja, jamen selv tak. Godt. Det var det. Det var det her interview. Jeg håber, at du synes, det var interessant, og det var en interessant problemstilling. Som altid, så forsøger jeg at gå til sådan nogle interviews her med sådan meget, ved at være meget konkret og praktisk, og ikke sådan tage de helt store linjer eller de store perspektiver. Fordi perspektiverne ligger inde imellem detaljerne. Hvis du kunne tænke dig at støtte Den Uafhængige, så kan du blive medlem inde på vores hjemmeside, denuafhængige.dk. Tusind tak for det. Jeg tror faktisk, der er endnu et interview her senere i dag, hvor Nima Samani går på.